Ishøj Naturcenter, der ligger på Brandevej 21, er en af de interessegrupper, der på grund af den økonomiske krise skal flytte på Bredkærgård. Men Naturcenterets folk mener ikke, at det er skidt. Tværtimod. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Der er rigtig mange muligheder dernede. At lave formidling for mange forskellige målgrupper, som vi gør allerede, men vi kan få meget mere ind over ved at være dernede. Det er der ingen tvivl om. Så det vil sige, alt Ishøj Naturcenter rykker derover? Nej, ikke alt. Ishøj Naturcenter, som ligger her på Brindevej, det ryger derned. Men vi vil stadig have skovhytten, aktivitetscampen, og der er stadig planer om, at vi skal have noget i havnen. Ja, for det har jo hele tiden været jeres drøm at komme ned i havnen. Vi vil komme ned i havnen på et eller andet tidspunkt i en eller anden form. Men om det bliver kæmpe naturcenter, eller det bliver noget tilsvarende skovhytten, det ved vi ikke endnu. Men det bliver nok det sidste. Altså, det bliver et mindre sted, men så længe vi kan formidle dernede, og vi kan være indendørs, så er vi meget tilfredse, helt sikkert. Hvor meget bedre kan Bredkærgård så være for Ishøj Naturcenter i forhold til det her? Man kan sige, at her er ikke så meget at komme efter. Vi har vores skolestue derinde, men ellers er der ikke så meget at lave her. Der er rigtig mange muligheder på Bredkærgård for at lave fra jord til bord, madlavning, gammel håndværk, kulturhistorisk formidling, formidling med dyr, alt muligt forskelligt vil vi gerne lave dernede. Er I så den samme besætning, havde jeg nær sagt, personale, der så rykker over? Ja, altså vi er tre her på Naturcenteret, og muligvis så kommer der, så skal Peter nede fra Bredkærgård formidle, men det er heller ikke helt på plads. Bredkærgård har jo hele tiden været sådan børnevenligt med en masse dyr og så videre. Kommer I til at bidrage med sådan nogle ting for børnene? Det håber jeg sandelig, vi gør, fordi altså dyr og børn, formidling, det hænger rigtig godt sammen. Der er selvfølgelig nogle problemer i forhold til, altså hele projektet er jo en nedskæring. Men det er en nedskæring, hvor jeg synes, jeg ser rigtig mange muligheder, og der er rigtig meget, der bliver rigtig meget godt i det. Hvordan og hvor mange dyr vi kan få dernede, det må vi jo finde ud af. Det er jo noget, vi skal finde ud af med Park og Vej, og med Bredkærgård selvfølgelig, og med os. Fordi vi er jo ikke uddannet dyrepasser. Vi kan ikke passe de dyr. Det vil sige, der skal være nogen, der passer dem. Og eftersom der ikke bor nogen på Bredkærgård mere, så må der ikke være opstaldet dyr. Men altså, der er ved at blive fundet en løsning af Park og Vej, som lyder rigtig fornuftigt. Så en eller anden form må der komme dyr derned. Når man skal drive Ishøj Naturcenter, så skal man jo også bruge nogle kontorfaciliteter. Findes de på Bredkærgård? Ja, altså, og de er lige til at flytte ind i. Og faktisk er det, vi har lovning på indtil videre, det er kontorfaciliteterne. De andre ting skal vi forhandle med de andre brugere, der er dernede. Og det er jeg sikker på, at vi sagtens skal finde ud af, at vi skal kunne være der alle sammen. Så selvom man er nødt til at nedskære, så er det ikke nødvendigvis dårligt? Det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke. Jeg ser rigtig mange muligheder i det, i forhold til, hvad vi har her. Og det, at vi beholder de andre faciliteter, vi har, så er det jo bare en ekstra bonus for os. Så det glæder vi os rigtig meget til, og selvfølgelig på Ishøj Borgers vegne, at lave rigtig mange ting for dem.